Yes. Wow. Ja, nemlig. Lige. Ja, nemlig. Lige præcis. Ja, sku da. Wow, hvor flot. Yes, Buddha, wow, the floor. Astel, sådan, så flot. Det var sejt. Så flot. Yahoo! Ja, så flot. Så dygtig. Flot. Bed ham lige om target. Husk. Yes. Wow. Ja. Jeg fik sagt det. Dygtig. Jeg synes den var okay. Dygtig. Ja, nemlig. Ja, nemlig. Ja, seje. Det var flot. Tryk. Ja, gå tryk. Tryk, tryk. Nemlig. Lige præcis. Gå til den. Og så giver du release. Ja, lige præcis. Og så giver du releasen, når han så må gå af til lateret. Lige præcis. Dygtig.